Go! Velkommen til Family Games lodtrækning 2012. EM er tæt på at begynde. Vi har vores maskot med, Smilla, som er maskot for hele turneringen. Og vi har hentet de mest prominente folk, legetøjsfolk, Cantona og Mr. Bean. Vi er klar til lodtrækningen. Det officielle Family Games kan starte. Der er 8 familier, der skal spille i forskellige discipliner. Disciplinerne, der skal konkurreres i, er blandt andet... Sædlerne er blevet væk. Vi skal spille volleyball om bag os her. Vi skal spille kongespillet. Vi skal spille petang, fodboldkrokket. Det er de voksnes konkurrencer. Børnene skal spille vildkat. De skal spille kartoffelløb, krokket. Og så skal de have Yahtzee. Jo flere gange Yahtzee, jo bedre. Men vi er klar til lodtrækningen. Jeg tror, vi lader Cantona trække, hvem der skal være hold nummer 1. Mr. Bean har holdsedlen der. Hold nummer 1. Hold nummer 1. Den røg på jorden. Hold nummer 1 er familien Brodyret fra Silkeborg. Vi sætter den på hold nummer 1 her. Vi er ude for. Og kan du vise Mr. Bean? Og vi ruller rundt her. Så ser vi, om Mickey Mouse kan fange. Sådan, Mickey Mouse har fundet en her. Og det er jo perfekt. Vi ser, hvem der er nummer 2. Og nummer 2 er familien Amundsen Jr. Så første kamp til Family Games står mellem familien Amundsen Jr. og Palle Broman. Man kan roligt sige, at familien Broman har fået en let lodtrækning. Det er ikke dynamitpuljen. Så er det Cantona, der skal trække en mere. De skal åbne, og jeg skal læse. Og Cantona forsøger at læse. Familien Flov, som får fru Blodbror med, da Blodbror ikke deltager i starten af turneringen. Så Flov har lavet et klasseindkøb. Kongen af volleyball er købt ind til Flov. Og så er det Mickey Mouse. Hvem er Flov og Dorte skal møde i første runde? Vi kigger. Familien Gammel Amundsen. Også Flov får en let lodtrækning. De 2 første har fået. Der er kun dynamitfolk tilbage. Vi klipser den fast her, Mr. Bean. Javel. Kan du vise, hvordan det ser ud? Så de 2 første kampe, men alle kommer til at møde alle. Det er kun den første kamp, man kan se her. Og ja, så kommer den helt store favorit. Store favorit, familien Kosten. De har altid faret al modstand til side. Hold nummer 5. Stakkels dem, der bliver hold nummer 6, som skal lægge ud mod familien Kosten. Mickey Mouse, ikke træk familien Steinlein. Det vil være en katastrofe at løbe ind i Kosten i første runde. Det vil knække ind for selvtillid. Vi kigger. Så bliver det familien. En dynamitpulje. Familien Steinlein side nummer 1 mod Kosten. Familien Kosten, som er store favoritter. Hold nummer 6. Man kan roligt sige, at den moralske finale er lige fra start af. Så skal vi se hold nummer 7. Hvem der får hjemmebane i den sidste. Kan du trække, Cantona? Cantona har trukket her. Og hold nummer 7 er familien Werder, der møder op uden chefen. Så Werder har fået lov at købe en fra familien Broman. Vi ved ikke endnu, hvem der er til salg for familien Broman. Det kan være, det er Palle himself, der sælger sig. Og så er vi her i den sidste Mickey Mouse for at se, at lodtrækningen går rigtigt til. Vi tjekker den sidste. Ja. Onkel morfar. Familie Nørlykke. Den sidste. Hold nummer 8. Men som sagt, alle kommer til at møde alle. Det er 2 voksne, der møder 2 voksne. Det er 2 børn, der møder 2 børn. Det vil sige, når Steinlein møder Kosten i første runde, så er det først de 2 voksne, der dyster, og så er det de 2 børn bagefter. Det bliver en hård omgang. Det bliver
Family Games. Det bliver 8 fantastiske hold, og turneringsprogrammet bliver sendt ud. Vi ses næste søndag, næste lørdag kl. 11 på Grødevej 20. Family Games. Børn, kom her.